Lad os gøre. Ja. Mathias, velkommen til Vildfort Loungen. Mange tak. Vi sidder her og kigger ud på, på Brøndby Stadion bag dig. Hvordan har det været at, at blive Brøndby-spiller? Jamen, det er jo et, det er jo et dejligt sted herude, så det har, det har været super, super fedt at, at blive Brøndby-spiller. Man kan sige, at mine tre første kamp, jamen det er et derby i parken i en vanvittig kulisse til at starte på. Så spiller jeg Champions League playoff anden kamp herhjemme på Brøndby Stadion. Endnu vildere stemning. Og så Midtjylland på hjemmebane også, som også er en af de store klubber i Danmark. Så der har været god både sportslig udfordring, men også en oplevelse på lægterne, som jeg ikke har været vant til, både kvæg corona, men også kvæg, at jeg kommer fra en klub, som ikke har helt den samme kulisse som her i Brøndby, så det har været en lidt vild start, men også super super spændende og hvad skal man sige, opleve den del af fodbolden også, så det har været virkelig fedt. Og vil også en af de grundene til, at man skifter til Brøndby for at få de oplevelser, eller hvad? Ja, det er klart, det er jo i høj grad en af grundene til, at man gerne vil prøve at ligesom spille under, hvad skal man sige, de rammer, som der ligesom et eller andet sted kan skabes her i Brøndby hver weekend. Så det har helt klart været en af årsagerne til, at jeg tog skridtet fra Randers, som også rent sportsligt stod et rigtig godt sted og stadig gør det. Så det er klart, at det er jo i høj grad også den del af fodbolden, som ligesom gør Brøndby rigtig rigtig attraktiv, så det har været medvirkende her. Og hvordan har du så oplevet din første tid som Brøndby-spiller? Det er klart, resultaterne har måske ikke været så gode som de var sidste sæson, men hvordan har du oplevet det personligt? Jamen en side af det er jo selvfølgelig alt det her med oplevelserne og de her kulisser og sådan noget. Det er jo i sig selv sindssygt fedt nok, men det er klart at som fodboldspiller, så har du også den der indre konkurrencementalitet, og du vil selvfølgelig gerne altså betale de her fans og den her stemning tilbage for hvad skal man sige, den stemning, som de et eller andet sted skaber, og der kan man godt stå tilbage med lidt skuffelse ovenpå de første par kampe her, fordi at vi jo ikke har haft, hvad skal man sige, de resultater helt, som vi har ønsket. Så det er klart, at der er stadig noget tilbage at give, når man kigger på de første kampe, både lidt mig personligt, men også lidt os som hold, som jo gerne har en sammenhæng. Så det er klart, at jeg er nok lidt stadig i en lille indkøringsfase. Der er nogle spillemæssige ting, hvor vi spiller lidt på en anden måde her, end jeg har været vant til. Så jeg håber, at jeg kan finde, hvad skal man sige, et niveau på banen, hvor jeg kan gøre mig selv lidt mere involveret, end det har været tilfældet i de første par kampe. Men jeg arbejder hårdt på det til træning, så det er bare at blive ved med at klø på, så er jeg sikker på, at det nok skal komme også. Kan du prøve at gøre os lidt klogere på, hvad er det for nogle ting, der adskiller sig i spillet? Altså, hvad er det, der gør, at for eksempel du kan blive mere involveret? Hvad er det for nogle ting, du skal lige falde ind i der? Jamen altså dels så er jeg lidt det, som jeg vil beskrive som lidt af en relationsspiller. Det var noget af det, som vi var rigtig stærke til i Randers i sidste sæson, og også starten af den her, at vi havde nogle rigtig gode relationer på banen, så det er klart, at jeg skal selvfølgelig lære mine holdkammerater lidt bedre at kende, ligesom de også skal lære mig bedre at kende. Så de ligesom ved, hvad det er for nogle rum, og hvornår det er, at jeg godt kan lide at modtage bolden. Ikke? Så der er selvfølgelig lidt der at gå på. Og så er der selvfølgelig det rent formationsmæssige, som også er anderledes. Så der har været lidt udfordringer i forhold til den del af det, men det var egentlig noget, jeg var fuldt bevidst om, da jeg kom til Brøndby, og havde egentlig også lidt den samme, hvad skal man sige, i Randers, hvor det også tog lidt tid, fordi at der gik jeg også fra et til et andet, så man håber selvfølgelig altid på, at tingene bare klikker fra dag et, men jeg tror også, at det er en meget god beskrivelse af min karriere, som sådan, at det, tingene ikke bare klikker fra start af. Der skal ligesom arbejdes lidt ekstra for det. Og det, når jeg ser kulissen herude, og når jeg ser, hvor mange
folk Brøndby ligesom har en indflydelse på, og hvor meget det betyder for folk, så tror jeg, at man skal være virkelig, virkelig dum, hvis man ikke har lyst til som fodboldspiller at arbejde for, at vi skal blive en succes, ligesom det var i sidste sæson. Så må det mål, som Hedlund scorer mod Silkeborg, det må du være sådan lidt ekstra glad for i forhold til, at der var netop noget af det der relation. Spil mellem dig og Simon, ikke? Og det er klart, at det er også, altså det er også i sådan nogle dele af spillet, hvor mine styrker ligesom kan komme til syne, ikke? Og ja, det gjorde det i en enkelt sekvens der, men det er klart, at jeg skal op på et niveau, hvor jeg har flere aktioner, og det skal jeg dels selv bidrage til via at finde de positioner, som nu engang man skal på ud fra den formation og de medspillere, jeg har her i Brøndby. Og så skal de selvfølgelig også lære mig lidt bedre at kende, så det er lidt en kombination af de ting, men ja, der så det meget godt ud i den situation. Det her corona-forløb, du kommer ind i lige i starten, har det også... Altså det har vel også forstyrret, tænker jeg, sådan i indkøring til det hele. Ja, det er klart, at man kan selvfølgelig altid kigge efter undskyldninger eller hvad skal man sige, årsager til, at det har været lidt uskønt forløb her i starten til dels. Nu skal jeg heller ikke male det fuldstændig sort, fordi værre har det trods alt heller ikke været. Men ja, det er selvfølgelig ikke optimalt, når man lige kommer til en ny klub og hvad skal man sige, halvandet år uden at blive ramt af corona, og så kommer man hertil, og så ligger man med corona et par dage efter, så det var da lidt tungt, men ja, nu er vi heldigvis på den anden side af det, så nu er det bare at kigge fremad. Man taler tit om det her med, jeg ved ikke lige, hvem det er, men fans og eksperter og så videre taler tit om det her pres, der er i Brøndby. Har du kunne mærke det, at det har været anderledes end at spille i Randers? Jeg synes, det føles egentlig mere som en opbakning. Jeg vil sige, at personligt, jeg har netop tænkt lidt over det der, der følte jeg næsten et større pres, da jeg skiftede til Randers, fordi der vidste jeg, at det måske alt andet lige, der skiftede jeg fra OB, hvor tingene også var gået lidt op og ned i en periode, og der vidste jeg, at hvis jeg ikke lykkedes her i Randers, så hedder det måske første division eller et skridt nedad fra det, jeg ikke. Så jeg synes et eller andet sted, at der lå måske et endnu større pres på mig der for at få gennembrudet og for at lykkes. Så det er da klart, at det skaber da nogle forventninger, at der er så mange fans på stadion, men sådan det der personlige pres for selv at lykkes, der tror jeg faktisk, at kvæl min situation, at det føltes egentlig lidt tungere i Randers, fordi at der vidste jeg, at hvis ikke det skete nu, så var det nok en endnu sværere vej, jeg skulle ud på i min karriere. Så her der føles det mere som bare en kæmpe kæmpe motivation, at der er så meget, at der er så meget, hvad hedder det, fokus og ja, forventninger. Hvordan er du faldet ind i truppen, og hvad er det for en gruppe, I har derude nu? Jamen jeg synes, det er en rigtig stærk gruppe af rigtig mange dygtige fodboldspillere, og der er nogle rigtig spændende unge spillere iblandt os. Der er måske ikke så mange i den der, hvad skal man sige, lidt mere færdige udgave, altså de der har sin, der har, hvad skal man sige, sin prime time i fodbold, som jo typisk er de her 7, 6, 7, 28 år. Så det er måske lidt mere yngre, end jeg lige har været vant til. Men jeg synes der er nogle rigtig spændende spillere, og det er en sindssygt god gruppe, som har taget godt imod mig, og jeg synes, jeg er kommet godt ind i alle tingene efterhånden. Ja, fordi hvordan forestiller du selv, din rolle bliver i den her gruppe i forhold til, du er jo en af de, jeg tror CV kalder dem, performance-spillere, altså som er i den aldersgruppe der, og som er mere færdigbagt end nogle af de andre måske, så hvordan, hvad kræver det af dig i forhold til holdkammeraterne? Jamen det er klart, at der er selvfølgelig et ansvar, der skal tages i den forbindelse. Altså det er jo, lige nu er det lidt en balancegang, fordi jeg har det også sådan lidt, når man er ny spiller i en klub, så skal man også altid lige
finde sin rolle og ligesom finde ud af, hvor har man de andre henne, og hvad skal man sige, det kan være svært bare lige at gå ind og tage lederstokken fra dag i dag. Det bryder mig egentlig heller ikke så meget om, når det ligesom bliver gjort, fordi at man skal også have respekt for det, der er nu, og det er jo en stor del af den gruppe, der er nu, de var altså med til at vinde mesterskabet i sidste sæson, så man må også sætte sig ned som ny spiller og se på, jamen, hvad er det for nogle ting, man ligesom skal tage til sig fra den her gruppe her, fordi at der er jo åbenlyst noget, som har virket igennem en længere periode via et mesterskab i sidste sæson, så lige nu er jeg stadig i den periode, hvor jeg lige går og grubler lidt over, jamen hvor skal jeg, altså hvor skal jeg, hvad skal min rolle ligesom være, men det er klart, at langsomt som tiden går, så finder man mere og mere ud af, hvor det er, man ligesom kan bidrage. Hvem har du været mest imponeret over i truppen? Det kan være sådan på, ja, du bestemmer selv præmissen. Ja, det er et godt spørgsmål. Det er det, jeg sagde. Jamen, det er altså, de hårde spørgsmål, der kommer. Ja, ja, det må man sige. Hvem har været, altså, tænker du sådan fodboldmæssigt, eller bare sådan hele pakken? Jamen, altså, jeg vil sige, fra første dag, jeg er kommet, der har Michael Ure, der har været rigtig, rigtig god til at tage imod mig. Det er klart, det er noget af det, der betyder noget som ny spiller, at man ligesom har nogle, hvad skal man sige, ledere i gruppen, som er god til at ligesom tage imod de nye, der kommer. Så han har både været god på ude på banen, men også til den del af det. Så det skal han have stor ros for. Og både tid til at score mål og til at tage sig til nye holdkammerater. Det er sgu meget godt. Det er ret imponerende. Mathias, hvordan ser man frem så til et efterår, som altså, det begynder først rigtigt nu, ikke? Mm. Nu kommer kampene to gange om ugen. Mm. Ikke noget, du har været så vant til før. Det, eller ikke? Der er mange i Brøndby-truppen, som heller ikke har været så vant til det før. Mm. Så hvordan ser I frem til den her periode, der kommer nu? Nej, men altså med virkelig spænding. Altså det, jeg synes det er spændende. Der er mange kampe. Det er jo det, vi som fodboldspillere lever for. Vi havde faktisk et hvad skal man sige, et forår her i Randers også, hvor vi var med i pokalen lige til det sidste. Så der havde vi faktisk mange af de her midtuge kampe også. Jeg synes bare det var skønt, at der ligesom var en periode, hvor kampene bare kom efter hinanden. Men det er klart, at det er jo det bliver lidt en anden måde, som man ligesom skal man sige træne på, fordi at det bliver meget kampspecifik træning, fordi at der kommer en ny kamp om hjørnet hele tiden, så det skal vi selvfølgelig være forberedt på. Men det er jo heller ikke sådan, at det skal gå hen og være en undskyldning for dårlige resultater i Superligaen eller andet, at der er mange kampe, fordi så er det heller ikke værre. Så jeg synes jeg læste en artikel om, at det i snit var en kamp hver femte dag. Så det er jo ikke fordi, at det er sådan helt vildt, så det skal vi være klar til. Og nu startede du med at kigge ud på stadion i interviewet. Nu kan du gøre det igen, og så glæder dig til på torsdag, når vi spiller den første kamp i Europa League gruppespillet. Hvor meget ser du frem til at stå dernede og høre, nu er det så ikke Champions League-hymnen, men Europa League-hymnen, og forhåbentlig på et fuldt Brøndby-stadion? Jamen, det glæder man sig helt vildt til. Nu havde vi oplevelsen her mod hvad hedder det, Salzburg, der hvor det var helt euforisk stemning, ikke? Så det glæder man sig helt vildt til. Men jeg tror også, altså nu er jeg også lige kommet over den der med, at altså fanmæssigt og oplevelsen og sådan noget. Nu er man også nået derhen, hvad skal man sige, hvor at vi håber selvfølgelig, at resultatet også kan give, at der er god stemning, ikke kun før og under kampen, men at stemningen ligesom var ved, og der også er god stemning efter kampen. Så jeg tror, at det er det, der sådan som fodboldspiller fylder noget lige nu, det er, jamen, hvordan forbereder vi os bedst muligt til kampen, så vi forhåbentlig kan skabe en god stemning herude, og den kan vare ved igennem hele kampen og også efter kampen. Og hvad er dine forhåbninger til et godt resultat mod Sparta Prag på torsdag? Jamen, vi skal vinde. Altså, det er et godt hold, vi møder, men vi er også et godt hold. Vi er i en udviklingsfase, som der også er blevet sagt fra flere fronter, men altså, hvis ikke man går efter at vinde med den her kulisse herude, og den stemning, der ligesom kan blive skabt, jamen, så,
det gør vi 100%, så jeg håber på en sejr. Fedt, Mathias. Tak fordi du kiggede forbi i hvert fald. Det er held og lykke. Mange tak.